Harald, hvad fanden laver I? Kringle? Det er slut med at drive den af jer med. Nu fjerner jeg de her blomster, ikke? Det ligner lort. Er det galt? Det lever væk ikke mere. Vi skal bruge en læge. Er det dyrt? Min liv står vel i $300,000. Så er du for at skaffe de penge her. Der er ingen grund til at blive udvinder. Hvad er det, vi skal have? Ja! Kom nu! Vi skal ikke ned. Mit tøj bliver helt fuldstændig krøllet. Utrolig lækker kringle. Jeg vil ikke sådan, at jeg kan få opskriften. Selvfølgelig må du ikke få opskriften. Den er jo hemmelig. Hvor? Jeg vil gerne se min søn. Min far, han vil gerne se det. Jeg tror, der er en mening med, at vi to er med hinanden. Han har dræbt 5 kvinder. Har I mere kringle? Erling, du kan ikke få mere. Der skal også være til de andre, ikke? Jeg skal have mine penge nu. Jeg smutter lige med det her aubergine, de kan ikke tåle frost. Du bliver her, Peter. Det handler om, det er ganske enkelt en lukket pengeforsendelse i en flyver. Puff for helvede, kan du så se at komme hen under den vinge? Du er fuld af lort. Hvad er det ikke gør for, at han render rundt og falder? Nej, jeg synes, det er en virkelig anstrengende uge, jeg har. Jeg er jo godt hjem nu. Vi render ikke rundt og slår folk ihjel for sjov, vel? Vi bliver nødt til at gå nu. Der er DM i Wienerbrød. DM i Wienerbrød. Ambulancen kommer lige om lidt.